Jamen, så ender det i den vinkel, der kan man også. Bare begynd. Morgen, Stavbåde. God aften. Jeg vil gerne fortælle noget om Ninja Turtles. Det skete med en rotte ved navn Splinter. Han blev efterladt hos sin hacker, Master Yoshi. Og så skete det, at han var parat til en ulykke. Og så var drengene kommet rundt med der fire nyfødte skildpaddeunger i. En stakkels blind mand kom over gaden, og var tæt på at blive kørt over en lastbil. Da lastbilen krænkede, fløj en... Et glas med noget grøn gnaske. Den lærer blev knust, og han fik ondt i de små stakler, og han samlede op i en kaffedose. Og så så han, at det var dobbelt så store, og det forandrede også af ham. Og så, han var parat til ikke det, der lige skete. Han vidste ikke, at de kunne forandre sig og sige noget. Rotten Splinter tog dem til sig og lærte dem ninja-striksene, balancens vej og usynlighedens vej. Han gav navne til dem alle fire: Leonardo, Donatello, Raphael og Michelangelo. Og så var de tøkkels for alle sikre. Og så siger deres sensei, at de må blive opdaget af fremmede mennesker. Og hvor er de bor? De bor nede i kloakken i 500 år. Kloakken hvor henne? Ja, i New York City. Ja, fordi der er sindssygt siger, men lyset afslører ninjas tilværelse. Kan de slukke den flamme, uden at afsløre jer selv? Den eneste, der kan slukke flammen, det er Leonardo, og så Raphael, han siger dingsedrejne. Og så sker det, at de bliver angrebet af små robotter. Og så sker det, at de har ødelagt deres gamle hule i 500 år. Og så sker det med at sende dem, altså Splinter, at han finder et nyt hjem til dem. Og så siger han til dem, at den bolig er meget beskidt. Og så siger han til dem, at de skal gå og regne det. Og det gør de så. Og den bolig, den er også... Også... Snavser vi, eller... Den er også lidt kloakkerne, ikke også? Nej, den kom op til en gageplan for lang tid siden, og Michelangelo fandt sådan en kustaller-agtig ting, så kom de op på gageplanen. Okay. Så lavede de Turtles-mobilen, og den samarbejder vi med, og os alle fire. Og Raphael køber en motorcykel, og det er ham, der ser det over. Ja, så Raphael, så møder han en, der hedder Casey Jones, og ham slås han med. Og Rasmus, han bliver hele tiden sur og sur. Han hedder jo ikke Rasmus, hende der. Raphael. Okay. Raphael, han kommer hele tiden op i slagsmål hele tiden. Fordi han ikke kan få nok i slagsmål. Og også Rey, Michelangelo, Leonardo og mig, vi hygger os, så jeg venter på, at Raphael kommer hjem, så har han fået en ordentlig skjoldfugle. Hvis vi hører, hvad hygger man så meget med dernede i jeres hjem? Vi hygger os med mig med videofilm og pizza og det hele. Gør I også det på Brandstofskolen? Aha. Jeg ved, der kommer et drab i slag, når I skal på lærerskole, og det er noget med, at I skal kæmpe mod de der robotter. Kan du ikke fortælle lidt om den her onde mand og robotterne? Okay. Ja. Det er skidt med en, der hedder Baxter Stockman. Han lavede muserne, ikke? Og det er robotterne? Ja, det er dem, ja. Og så havde han en assistent, der hedder Acro O'Neill. Men så blev hun fyret, ikke? Og så kom Tøvels og
bare, jeg føler, jeg tror faktisk i kraven på ham nu. Jeg er det ham, der ser her. Og så sker det med os fire, så tager vi ikke hun Niel med hjem, og så er Master Splinter, det er ham, der ser det her. Det tager vi en anden gang med at præsentere, at vi mangler en. Ja. To. Ja, okay. Så har vi også lavet en hæftig ninja-kamp mod fod-ninjaer, og så de lille drager. Og så de lille drager, de stak af jo. Så kom de fod-ninjaer der, og vi skulle slå os mod, men vi kunne ikke slå dem, de var alt for mange. Og så tog vi bilen i stedet, og det var meget at køre bilen. Mm. Og, hvem er du? Min navn er Donatello. Og jeg er en vinskangspager. Jeg kan godt lide at reparere ting. Hvis nogen andre går i stykker, så laver jeg dem. Jamen skal vi ikke i første omgang sige tak til ja. For præsentationen? Ja. Det er Donatello, det er mig. Som videnskabsbehage er jeg stand til at opklare museer om krystallerne, vi fandt i vores hule. Det startede med, at Michelangelo pille ved dem, så lyste de. Det er et betyder, der er far på fære. Dengang kom vi op imod nogle tre monster, en der hed Brødre Knivleve og Stinkbier. Så skete det med, at Michelangelo fik et chok, at han så de tre monstre. Og så vidste jeg ikke, at de var venlige, men det var de. Som Donatello her har bestemt, at ingen af vores krystaller var udbrændte. Så tog ingen af vores, så sagde Michelangelo, at den var sat på hovedet. Den var ikke sat på hovedet, Markio. Og der sagde Markio, at den var sat på hovedet. Krystaller, det må du hellere fortælle, hvad det er. Kostallerne, det var nogen, vi fandt i vores hule for lang tid siden, inden vi flyttede ind. Og så fandt ud af, det var ikke almindelige krystaller, vi fandt. Det var nogle selvlysende krystaller, vi fandt i vores hule. Og så skete det, at brødrene og hans venner var i knibe, så hvis vi ikke, at krystallen var udbrændt, så brugte vi nogle af vores, så var Skjold aktiveret, og så var brødren og hans venner i sikkerhed. Raphael, og det er Rasmus. Som I ser, er Raphael en værre hisseprop. Som Raphael her, han er altså også med en, der hedder Casey Jones. Som Raphael blander sig over for Casey, så sagde jeg godt. Og så siger han til Casey, at han skal falde ned i mandekanen, så slår han Rasmus ind på skrinet. Og så sker det, at Raphael han får en ordentlig skjoldfugl igen. Men så følger han efter Casey på sin motorcykel, så giver han en baghjul. Og der er noget med, at I leder efter en motorcykel til optagelse, ikke? Jo. Ja. Michelangelo, Steffen. Michelangelo er ingen af de dårligste pærer i hele i landet. Så Michelangelo kan eneste bare spise pizza og se DVD-filme. En gang imellem kom Michelangelo og Raphael op og slås med hinanden. Og vinderen blev Michelangelo, fordi Raphael taber i sin, så blev han ude. Så sker det med Michelangelo, han kom ind til Donatello, så afbrød jeg mig hele tiden. Og så smækker jeg ham over nallerne. Ja, så kan jeg ikke holde fingrene, hvor det ser ud. En gang imellem kom ind til og skubber Michelangelo. Og det gør han hele tiden. Leonardo er Splinters højre hånd, og det er sensei, der er derovre. Så som vi siger, at Leonardo er den bedste ninja-pager af alle os fire. Den eneste Leonardo, han gemmer sig hele tiden skyggerne
og slukker lyset og så siger Raphael dingsedrejen til ham. Og så lavede Arlo han og siger fumle ninja. Men så sker det, at Leonardo han bliver, han kommer i baghold af nogle ninjaer, og så kan han ikke klare så mange fædre. Så er han bevidstløs. Så sker det, at Leonardo han kan ikke slå sig, fordi og også vi kommer op og slås med ninjaerne. Og så er Sensei Master Splinter, ham der står der. Ham ser vi på den tidspunkt, ja. Han kommer op og slås med ninjaerne også. Kan du ikke fortælle noget om de våben, I har? Jo, som vi ser, Leonardo har det der katana-svær, ikke? Svær. Han har det stærkeste våben. Ja, som vi ser, har Leonardo mange gode stræk i ærmet. Ja, det er han også, selvfølgelig. Hvad med Michelangelo's? Michelangelo har nogle ninjago, han bruger meget til at svinge med. Han bruger strummet til dem. Og så skete med Michelangelo, han hjælper Raphael med. Og så laver vi skjoldtrik, så. Hvad er skjoldtrik? Ja, skjoldtrik, det er, de I står på hver sin hænder. Og så er ninjaen, der er bevidstløs, så. Bare, vi har nogle flere, hvis. Ja, så skete med Michelangelo, han. Når Michelangelo kommer i kvindertaget, så kommer Raphael og hjælper ham, så kommer Raphael og slår ingen vækket. Han laver fluespark hele tiden, og Raphael han slår også koldbøller hele tiden. Okay, vi får en ny våben her. Raphael. Og så, som I siger, har Raphael de der gejser der, han har der. Han bruger dem kun til at svinge med hele tiden. Og så siger han altid, den er pære med klingerne. Det er klinger, eller hvad? Ja, det siger han selv. Han bruger dem kun til, hvis en dår løs, så bruger han altid dem der, som en nøgle på sig. Og så skulle vi lige have den sidste mand. Donatello. Donatello, jeg har en bogstav. Jeg bruger en meget til at forsvare mig selv. Ja, som man ser, jeg har den kæmpe i som Robin Hood'et. I har jo alle sammen fået de der våben. Jeg ved ikke, om vi kan zoome tættere, eller komme hen og se, at vi har jo våben hernede. Og dem skal I jo så til at bruge nu her i virkeligheden. Det kan godt være, at det ikke er for langt væk, men der ser vi i hvert fald, hvor det sidder med. Staven, ikke også? Ja, som man ser, har jeg selv jeg synes godt, at jeg har en stavelse, så ligner jeg meget Robin Hood. Som vi ser, har jeg en god forsvarsteknik. Når en af mine brødre er knivet, så kommer jeg hen og hjælper ham med det. Ja. Ja, når jeg hopper ind til mine brødre, så siger jeg altid, skulle vi ikke bare sige, at det er endnu uafgjort. Men så siger Raphael ikke tale om, jeg kæmper videre. men det gør han ikke lige billedet. Men så kommer vores sensei og trækker ham tilbage. Men så bruger han bare sin barcierestak til at slå Raphael med og oven i hovedet. Nu siger jeg tak for introduktionen, fordi vi glæder os til at se jer i virkeligheden med kamptøj på, og vi skal herop. Let's
Jeg har vundet første! I skal ud og befri Irma og Emil for nogle farlige skurke. Ja, I skal ud og give dem nogle klø. Det er planter. Ikke for blå blommer, Jacob. Og det er for min svær på. Giv dem masser af... Jeg slår mig over i skridtet øre. Skal vi så gå os af en række, gutter? Ja. Gør det, mine sønner, nagt dem. Ja, det gør vi for dig selv. Jeg er i gang nu. Så må du også gå lige over på den her side og tage et billede af de tre drenge, der sidder og spiller, ikke også? Så vi får ligesom vigtigt hen for drengene, der spiller også. Hvor er det for stilten? Det er mit, det der, Tom. Så er jeg kommet op. Ja. Kom op. Jeg er stejt. Hey, gør du det? Check. Thanks. Leave Shredder to us. Shredder,
Så kig i det mindste på hjulene. Du drømmer til vanvittighed. Det er sgu længe skade. Leonardo arbejder på et finpudset sin ninjitsu-teknik. Måske skulle I overveje at gøre det samme. Leonardo flyver det splitsbakke. Prøv igen, min søn. Det kommer med øvelsen. Donatello, hvis du bygger den, kan vi køre med paddelstil. Her motormål. Jeg tror, der er noget med motorcykel, men det er der ikke. Det er lidt heroppe i landet. Ja, der krydser op med stil. Det er Rasmus og Ole. Ole kæmper. Det siger du ikke. Baseball sæsonen er stadig i gang.
til? Tag vognen. Han er fint i gear. Så kommer vi op til jer. Okay, vi har en til fredag aften til at gøre det her frække bil padde parat. Lad os komme i gang. Lad os komme i gang. Så går vi fandme. Skille nu. Se, det er en vogn. Lige her nu. Det er ret dækkig. Skille nu. Skille nu. Åh, ikke. Den kører op. Series 2 afsnit med Casey Jones. Det ender med, at Mark Lanzo og Brad Fell, de kommer op og slås. Mens Mark Splinter og Leonardo så fede. Og så Brad Fell, så tog han en stor kobene, hvor Mark Lanzo lå så ude. Og så siger Mark Splinter, min søn, så rasende, redt af en monster, der vil udslætte dig for evigt. Og der siger Brad Fell, at han nødt til at have noget frisk luft. Og det gør han så. Men Mark Lanzo vil prøve at hjælpe ham, men Splinter holder ham tilbage jo. Cut. Min søn. Så rasen. Red af et monster, der vil udslætte dig for evigt. Jeg er ked af det. Jeg er nødt til at have noget luft. Jeg er nødt til at have noget luft. Ja, jeg kan bare køre. Tag den, din lille drag. Hvorfor er det ikke? Ja. Nå, vil du slås din øjle? Kom bare ind. Og skubber den ligesom. Jeg lige har kørt noget ud her. Det er mine brødre. Det er mine sønner. Det er mine sønner.
Ja, Kas. Sådan, er det fint? Ja. I mine sønner. Mm. Og hvem er det så egentlig, I skal bekæmpe? Du skal komme pusten og hen op ad stigen, og så bliver du stoppet af splinter. Stop. Mange gange har jeg sagt, at I ikke må gå op over overfladen. Tilbage igen. Hvad? Jeg skulle sige, okay sensei, jeg kommer tilbage igen. Okay sensei, jeg kommer tilbage igen. Stop lige optagelsen her. Ikke så hurtigt. Mange gange har jeg sagt, at du ikke skal gå derop over overfladen. Okay, jeg kommer om lidt sensei. Så skal der trænes. Au! For satan! Ej, hvem bygger den op? Du er ikke stærkere end mig, hva? Jeg er for dig! Jeg er en hård og stærkere styrke! Kom og tag mig! Margit, lægger ned! Splinter, du siger stop på et tidspunkt, så din væske kan komme til, ikke? Hen mod kameraet, det kan ikke se, hvad den er. Men er du gået? Du har på samme stoppen. Margit, lægger ned. Alright! Ja, jeg lægger ham ned! Jeg lægger ham ned! Stop! Margit har vundet, ja? Ej, vær lige lidt! Vent! Ud igen! Nicky, du snakker. Du siger, det er ganske højt. Vi er over dig, om du flyver hjem. Hvad med nu, Kat? Vi skal lige have Nicky til at sige det her. Lidt på kameraet med hovedet. Jeg ligger herovre. Hallo? Kæft bare fald i nu! Må du røv! Goddag! Det er op, så han kan tage jer. Gerne kom ned og ligge også, så han kan få... Den bedste pæge vinde! Hvorfor? Ude, smag siden til! Siden til, Pascal, det siger jeg så nu! Siden til! Kom så, Rafael! Kom så! Kom nu! Kom nu, du som tækker dig! Ja, kom så! Ja!
Det er meget kig. Jeg tænkte på det, Rafe. Leo. Mikey. Min søn. Så rasende. Vrede af et monster, som vil udslette dig indefra. Raphael. En ægte kriger finder balance i alle ting. Master Splinter. Jeg har jo en kæmpe skuespiller, men det tror jeg jo afsted på. Ja, ja. Og Nico har jo stemmen tilbage, jo. Nu kommer Ole. Ja, det gør han. Er det ikke Leonardo arbejder på et finpudset sin ninjitsu-teknik. Måske skulle I overveje at gøre det samme. Leonardo... Der var den ikke mere, Kasper. Det er nemlig Tidgert Tøllys pizza, den her, ikke? Nu er det nok, Mikey. Det er meget kig. Jeg tænkte på det, Rafe. Leo. Mikey. Min søn. Så rasende. Vrede af et monster, som vil udslette dig indefra. Raphael. En ægte kriger finder balance i alle ting. Master Splinter. Jeg har jo en kæmpe skuespiller, men det tror jeg jo afsted på. Ja, ja. Og Nico har jo stemmen tilbage, jo. Nu kommer Ole. Ja, det gør han. Er det ikke din? Nej, det gør han ikke. Så kig i det mindste på hjulene. Stemmen, du glemmer til vanvittighed. Det er noget på lyngdspadet. Leonardo arbejder på et finpudset sin ninjitsu-teknik. Måske skulle I overveje at gøre det samme. Leonardo flyver det splitsparken.
prøve igen, min søn. Det kommer med øvelsen. Donatello. Donatello. Hvis du bygger den, kan vi køre. Med padelstil. Jeg tror, der er noget med motorcyklen, men det er ikke. Det er lidt af et ja, der er kun så op og Rasmus og Ole kæmper. Det siger du ikke. Jeg tror, du prøver at gøre noget godt, men du gør det på den forkerte måde. Du er nødt til at få kontrol over dig selv. Her, din klovn. Hvis du beskytter bæster som de mænd af drager, så står du i vejen for mig. Og så ryger du også i en gulv. Ishockey-sæsonen er slut. Ja, men baseball-sæsonen er stadig i gang. Så nu får du slag. Nå. Som den store sandsiger og kriger Kenji Hashimura en gang sagde, hvorfor gå, når man kan køre? En gang til. Tag vognen. Han er fin i gear. Så kommer vi op deroppe. Okay, vi har en til fredag aften til at gøre det her frække bæk padde parat. Lad os komme i gang. Lad os komme i gang. Så går vi fandme. Skille nu. Se, det er en vogn. Lige hallo. Det er ret dækket. Det er nu. Skøller. Åh, oh, ikke lige. Den kører op. Så vi så afsnit. Møde Casey Jones. Det ender med, at Michelangelo Raphael, de kommer op og slås. Mens Mads Splinter og Leonardo slår hovedet. Og så Raphael, så tog han en stor kobene for Michelangelo hos hovedet. Og så siger Mads Splinter, min søn, så rasende. Redt af en monster, der vil udslætte dig for evigt. Og så siger Raphael, at han er nødt til at have noget frisk luft. Og det gør han så. Men Michelangelo vil prøve at hjælpe ham, men Splinter holder ham tilbage jo. Cut. Min søn, så rasende, vred af et monster, der vil udslætte dig for evigt. Jeg er ked af det. Jeg er ked af det. Jeg er nødt til at have noget luft, du. Jeg er nødt til at have noget luft. Asjøn. Jeg er kamera og kører. Tag den, din lille drag. Hvorfor er det? Ja. Nå, vil du slås din øjle? Kom bare ind. Og skubber dem ligesom. Ja, vi skal lige have kørt noget ud her. Det skal tage af. Vi skal kæmpe mod det samme, vi skal være venner.
Prøv at sige det. Ja. Prøv at sige det igen. Vi skal kæmpe mod det samme. Lad os være venner. Ja. Vi skal kæmpe mod det samme. Lad os være venner. Ved du hvad? Det er jo ret i. Snyd! Snyd! Ja, det er det, han snyd. Ja, det er rigtigt. Ja. Åh, tag den! Ja, og så tager han altså masken af, før han går. Morten, vi skal have action her. Sig, yes. Du skal sørge for, at vi vinder alligevel. Du vil sko nok din grønne klak, eller hvad? Så den grønne knog. Træk ham op, så I kan se det her. Altså klat med nogen. Ja. Sig nogle af de ting der. Din grønne knog. Sig nu, og så vend helt mod kameraet, hvis han slet går der. Sådan siden på. Så her. Ja, hvad siger du? Grønne knog. I lige måde grønne knoller. Hvad skal jeg så sige? Lad os, vi skal kæmpe mod de samme, og så henter, så kommer alle vennerne ind her. Vi skal kæmpe mod de samme. Så kommer de strømme ind. Ja! Ja, det er det. Det er mine brødre. Det er mine brødre. Det er mine sønner. Det siger det højt og tydeligt. Det er mine sønner. Hvad? Nej, det kan det, han jo ikke se på kameraet. Går til siden med dig, altså. Højt. Ja, guys. Sådan, er det fint? Ja. I mine sønner. Mm. Og hvem er det så egentlig, I skal bekæmpe? Du skal komme pusten og hen op. Ikke så. Mange gange har jeg sagt, at du ikke skal gå derop overfladen. Okay, jeg kommer om lidt til sindsigt. Høfligt. Så skal der trænes. Au, for satan! Ej, hvem bygger den op? Du er ikke stærkere end mig, hva? Jeg er for dig! Jeg er en hård og stærk og styrke. Kom og tag mig. Ligger ned. Splinter, du siger stop på et tidspunkt, så din væske kan komme til. Hæng mod kameraet, det kan ikke se, hvad den er. Hvad er det gået? Du har på samme stoppen. Nej, kan I lægge ham ned? Alright, ja, jeg lægger ham ned. Jeg lægger ham ned. Stop. Mig har vundet det. Ej, vær lige lidt. Ja, kom så, ja. Nej. Kom nu, tag dig sammen, kom nu! Ja, kom så. Ja, kom så, yep, kom så, op, hurtigt op, kom så! Så kan vi slutte med alle fire på en gang. Kom så! Dorn har vundet øger. Nå, skal du se det, mand? Dorn har vundet øger. Nå, skal du se det, mand? Finalen. Det er finalen mod 2 mod 2. Få nu lige ind over den. Hør så, op med dig, bror mand. Er det fint der, sensei?